Hej sammen, og velkommen til endnu en video på min kanal. Den her video bliver en rid med mig, og det bliver en video, hvor jeg vil fortælle lidt om, hvordan jeg rider ku, når jeg rider dressur, og hvilke øvelser jeg laver, og ja, generelt, hvordan jeg rider hende lige pt. Jeg håber, at I vil nyde den her video, og I får noget ud af den. Her i starten, når jeg skridter ku varm, er hun altid lidt frisk, så derfor sørger jeg altid for lige at give hende lov til at få skridtet og lige komme ned på banen og lige mærke, hvordan er hun i dag. Og så holder jeg egentlig bare en let kontakt til tøjlen på hende, ikke sådan så at jeg har fat i hende, men sådan at hun hele tiden kan mærke, at jeg er der. Nu går jeg så ind i en øvelse, hvor at jeg løfter forbenene på hende. Jeg drejer hende rundt i sådan en trik eller en firkant, for ligesom at både at hun bliver mere afslappet og fokuserer på mig, men også for ligesom at få løftet og åbnet op til skulderen og mellem til brystbenet imellem forbenene. Det er en super god øvelse, som jeg er rigtig glad for at have lært, og jeg har brugt den meget på ku og fungerer super godt. Hun har meget svært ved også at gå ind i parader, og der har den her øvelse været super god. Og jeg sætter mig egentlig bare godt ned i sadlen, får reddet tilbage, og lige så stille hånden let kontakt på tøjlen. Og som I kan se nu, der er hun så nemmere ved at gå ind i øvelsen og ind i paraden. Nu går jeg så om på den anden volte, og her tror hun, at hun skal gå til den volte, hun lige har gået til. Men jeg viser hende egentlig bare, at hun skal den anden vej, og det gør ikke så meget, at hun lige er lidt i tvivl. Det er helt okay, fordi så mange gange har hun heller ikke lavet øvelsen. Så går jeg ellers bare videre til at ride nogle værsader. Og det gør jeg ved, at jeg ligesom får udvendige tøjle til at vise vejen. Jeg åbner op, så der er plads til hendes skulder, men jeg bruger også udvendige ben til ligesom at få trykket forparten ud af og få stillet hende. Indvendig ben til ligesom at få lavet en runding. Den er også super god til at få noget smidighed i hesten. Og ligesom lige få hende rundet ind til siderne og få hende blødgjort en lille smule. Og få hende til at ligesom bruge forparten og komme ind med skuldrene. Den øvelse laver jeg også rigtig meget på Atom, som er super god. Jeg bruger den. Ja, stort set hver gang jeg rider. Og her gør jeg på den anden volte også, hvor I kan se, at jeg ligesom holder en støtte på udvendige tøjle, nej, på indvendige tøjle, og ligesom åbner op på udvendige tøjle. Så laver jeg også shankelvininger, og ku, hun er heller ikke helt så god til shankelvininger, som I kan se her, der bruger hun meget forparten. Hun glemmer lidt bagparten, og der bruger jeg ellers egentlig bare udvendige tøjle for lige at bremse hende, og udvendige ben for ligesom at stoppe forparten, og indvendige ben for ligesom at få trykket bagparten med ud. Som I kan se, så rider jeg heller ikke lige ned ad midterlinjen, og det gør jeg ikke, fordi at jeg synes, det godt kan være lidt uoverskueligt for en hest, der er ny i shankelvininger, og derfor rider jeg kun halvvejs ned, for at det ligesom er mere overskueligt for dem. Som I kan se der, så gik ku meget ud med forparten, men jeg får hende ligesom bremset og får lavet rigtig fin shankelvinding her til sidst. Nu har jeg lige fået spændt jorden, og det bliver ku altid lidt frisk af, fordi hun ved, at nu skal der til at ske noget, nu skal hun til at lære noget. Hun er en meget arbejdsglad hest, og derfor bruger jeg egentlig lige noget tid på at få hende ned i gear igen. Som I ser, prøver jeg lige at lave en lille bærsade, så jeg ligesom får hende ind i rammen. Og der synes jeg faktisk, at hun går super godt afslappet, og jeg har hende ved mig. Og så beder jeg hende lige så stille om at gå over i en trav. Her i starten, når jeg traver, der sørger jeg egentlig bare for at have en let kontakt ude på tøjlen. Og prøver at få hende til at søge en lille smule ned. Hun har lidt svært ved at gå lang og dyb, men det vil jeg gerne have hende lært. Så derfor prøver jeg egentlig bare at vise hende vejen. Og det gør jeg ved, at jeg fx har lidt brede hænder. Hun har desuden også svært ved at holde på udvendige skuldre, når jeg rider rundt. Derfor laver jeg nogle øvelser, som gør, at jeg får udvendige og indvendige skuldre på plads. Dem laver jeg lige om lidt. Og ellers så sørger jeg ellers bare for at have en god kontakt med udvendige tøjle og udvendige ben, så jeg ligesom viser hende vejen rundt.
Her stiller jeg hende en lille smule til indvendig og viser vejen udad, sådan at hun får udvendige skulder udad. Her gør jeg det modsatte, og det gør jeg egentlig fordi, at hun skyder skulderen udad. Og ved den her øvelse kan jeg få den udvendige skulder til at komme ind på plads, så jeg har den inde ved mig, og den ikke render rundt helt ude i siden. Den her øvelse den er også super god til at få noget smidighed i hesten og god til opvarmning for ligesom at lige få den blødgjort en smule og ligesom få styr på skuldrene, så man har dem der, hvor man gerne vil. Som I kan se, så skyder hun også skulder her rundt, når jeg laver en volte. Og der sørger jeg bare for at have en, som jeg sagde før, en god kontakt på udvendige tøjler og udvendige ben for ligesom at holde hende inde i den ramme, jeg gerne vil have. Hun går lidt uroligt med hovedet her i starten. Men det er også helt okay, fordi at hun er stadig en ung hest i ridningen, så det skal hun have lov til, og derfor bliver jeg ikke sur på hende. Jeg lader hende ellers bare finde tilbage i rammen ved, at jeg holder mine hænder nede og har en jævn kontakt på tøjlen og giver hende ros, når hun finder tilbage igen. Her bruger jeg værsaderne igen for skridten af i traven, som er super god og også til at smidiggøre, men også til ligesom at få styr på skuldrene og få hende til at træde ind over. Her runder jeg hende igen ud af og viser vejen med indvendig tøjle og åbner op for skuldrene, så de kan komme ind på plads. Hun er begyndt at blive super fin til den her øvelse. Den kan godt være svær i starten, men den er rigtig god, og jeg er glad for den, og den virker super godt på ku. Den er også god til, hvis hun er lidt stresset, hun gerne vil fremad, at jeg ligesom kan få hende ind i rammen. Og her laver jeg egentlig bare en slangegang for at få hende over på den anden volte, hvor jeg sørger for at forberede hende med en halv parade, og jeg ligesom forbereder hende over på den modsatte tøjle. Så hun er klar på, at nu skal vi den anden vej. Så bruger jeg igen værsaderne, åbner op med udvendig hånd, skal lige rette mine briller. Og hun bliver en lille smule ufokuseret der, og der sørger jeg egentlig bare for at komme lige så stille tilbage, så hun lige ved, hvad hun skal igen. Her bruger jeg de samme øvelser, som jeg lavede på en anden volte, hvor jeg får skuldrene på plads. Den her volte er hendes svære volte, som jeg også kan se, bøvler hun lidt mere på bidet, når jeg skal lave den her volte indad. Hun skyder mere skulder på den her volte og går lidt igennem på bidet, har lidt svært, er lidt hård ude foran, og der sørger jeg egentlig bare for at holde en let kontakt, og de kan lige så stille med tøjlen, fordi hvis jeg begynder at holde, så bliver det bare tovtrækning, og så bliver hun endnu mere hårde foran, så det hjælper ikke noget. Jeg sørger for at holde en god, jævn kontakt, og holde en kontakt på begge tøjler, og få digget en lille smule med indvendig, så hun lige så stille kommer tilbage i rammen. Og der går hun faktisk super fint, kommer ned og bruger ryggen igen. Og her går jeg ind i en shankelvinding igen, som I kan se før, så bruger jeg kun halvdelen af banen. Og her går hun igen ud med forparten, og det er helt i orden, fordi at hun stadig er ny i det. Her ville jeg have været ind i en single-vinding igen, men fordi hun ikke var inde i rammen, og ikke gik der, hvor jeg gerne ville have hende, ikke fordi hun løber afsted, men hun var ikke hos mig, så laver jeg den øvelse igen, som jeg lavede før, for ligesom at få hende på plads, og på den måde kan jeg lige så stille komme roligt og fint og blødt ind i en shankelvinding igen. Hun tager hovedet lidt op her, og det er helt i orden. Det er også ligesom i forhold til hendes balance. Så det er helt okay. Det lader jeg hende egentlig bare gøre. Det skal nok komme med tiden, når hun får mere balance og mere styrke i kroppen til at kunne bære sig selv og til at kunne lave den her shankelvinding. Det samme gør jeg ellers bare på den anden volte, hvor jeg igen får hende stillet ud af og sørger for at holde en jævn kontakt med tøjlen, så jeg hele tiden er der for hende. Vær godt på benene, sådan at jeg ligesom får hende skubbet ind med udvendige ben. Snublede hun en lille smule, det gør ikke så meget, vi rider videre. Og hun er super fin. Laver igen en shankelvinding. Her kommer hun igen ud med forparten. Bremser hende på udvendige tøjle og udvendige ben, og får brugt indvendige ben til at få bagparten med. Kommer godt rundt her i hjørnet, og holder egentlig bare en let kontakt og helt ro på hånden, når hun går der, hvor jeg gerne vil have hende.
Nu har jeg så fået taget mit tæppe af, og det plejer Ku altid at forbinde med, at nu skal hun frem i galop. Så som I kan se, så spænder hun op, og hun bliver mere hurtig, ikke fordi hun egentlig løber med mig, men hun er ikke inde i min ramme, og derfor har jeg ikke den kontakt til hende, som jeg egentlig gerne vil have. Derfor bruger jeg noget tid på ligesom at få hende tilbage hos mig og få hende til at vente. Det er rigtig vigtigt, at hun venter på mig, ikke fordi hun skal gå langsomt, men ligesom fordi, at hun hele tiden skal lytte på, hvad jeg siger. Og der kommer hun egentlig rigtig fint tilbage igen, hvor jeg har en god kontakt på tøjlen, og hun får båret sig selv super godt hen over ryggen, og så beder jeg hende ellers bare om at komme lige så stille frem i galopanspring, fordi jeg følte, at hun var super godt hos mig. Her i starten, når jeg galopperer, der plejer jeg altid at være i let sæde, og det gør jeg både fordi, at det er super godt for lige at få hende ind i rammen og få hende til at komme frem i galoppen, men også for lige at give hende plads i ryggen og plads til ligesom at komme op i galoppen. Og når jeg ligesom føler, at hun er tilbage i den her ramme, som jeg også havde i traven, så kan jeg ligesom stille sætte mig ned og så få hende ind i rammen, hvor jeg sidder ned. Som jeg også kan se lige om lidt, når jeg vælger at sætte mig ned i sadlen, så bliver hun lidt mere rolig på, ude på foran, ude på tøjlen. Og det gør hun, fordi at nu sidder jeg ned på hende, så det giver en helt anden belastning for hende. Og derfor skal hun til at finde tilbage i rammen og finde balancen, mens jeg sidder ned på hende. Det kan være, at jeg fx sidder lidt mere uroligt. Jeg holder måske hænderne og benene lidt anderledes. Har ikke den helt samme balance, som når jeg sidder i let sæde, så derfor skal hun lige justere. Og som I kan se, så er hun fint tilbage. Hun er lidt urolig med hovedet nogle gange, men det er også okay, for hun er stadig en ung hest. Så hun skal godt også have lov til at komme op med hovedet. Hun skal heller ikke, fordi hun skal snøres ind eller noget, men hun skal ned og lige bruge sig selv lidt. Her løber hun lidt igen, efter jeg har galopperet. Det plejer hun altid, så derfor sørger jeg bare for at få hende ind i rammen igen. Bruger øvelsen til ligesom at få skulderen ind. Den er også super god for ligesom at lige få hendes opmærksomhed og lige få sagt ro på igen. Jeg bruger også stemme rigtig meget, når jeg skal lave overgang, og når jeg skal bede hende om at være stille. Jeg trækker vejret helt ned i maven, slapper af i hele min krop, så jeg ligesom har et godt standpunkt og ligesom sige, du skal være helt rolig, fordi jeg er helt afslappet, så derfor skal du også være helt afslappet. Der vælger jeg så at lave en slangegang, hvilket måske ikke var helt så smart, fordi som I kan se, så fik jeg ikke forberedt hende ordentligt. Og hun løb også med mig i overgangen, og jeg havde heller ikke mulighed for at rette diagonalen ved at sætte mig ned i sædet. Men det gør jeg ikke så meget. Jeg får reddet videre og kan rette min fejl til næste gang. Og få hende ligesom ind og få styr på og få hende tilbage i rammen. Hun er også en hest, der er meget opmærksom. For eksempel, som I kunne se lige før, var der kommet en person op i stallen. Og derfor gør det akut, som jeg også kan se nu. Hun fokuserer på hende, i stedet for at fokusere på mig. Men jeg synes egentlig, hun var godt i rammen, og derfor bedte jeg hende om at komme frem i galop. Og ligesom på den anden volte, vælger jeg at ride let sæde her i galoppen til at starte med. Det her, det er hendes svære volte, så derfor er hun lidt mere urolig ude foran og mangler lidt mere balance. Og vil gerne have hovedet op, fordi at halsen, det er ligesom hendes balancestang, hvilket også er helt i orden. Jeg holder egentlig bare en rolig kontakt ude foran, føler med hænderne lige så stille, uden det ligesom bliver for meget, og jeg får ligesom sat mig ned, når jeg føler, at hun er i rammen. Og ligesom før, så skal hun lige finde tilbage, når jeg sidder ned. Det er også helt i orden, men jeg synes egentlig, hun kommer godt tilbage her ind i rammen, og får kommet godt igennem med hele ryggen og får brugt sig selv. Skyder lidt skulder her rundt i bolden, men det gør ikke så meget. Jeg bruger egentlig bare min udvendige tøjle og udvendige ben for at få hende ind igen. Her til sidst, der vælger jeg altid at ride lang og dyb med hende. Hun er altid bedre til at ride lang og dyb i slutningen. Hun løber lidt, og det gør egentlig ikke så meget. Jeg prøver bare at lave en masse halve parader, som før. Få mig sat godt ned i sadlen og ligesom træk vejret helt ned i maven, så jeg er så afslappet som overhovedet muligt. Hun er meget følsom hest, så hun mærker, hvis jeg spænder op. Derfor er det rigtig vigtigt, at jeg spænder af i kroppen hele tiden og er opmærksom på mig selv. Ligesom før holder jeg sørger egentlig bare for at holde så let kontakt som overhovedet muligt, så at hun hele tiden ved, at jeg er der, men at jeg ikke
holder, altså det er ikke sådan, at jeg hiver hende ud foran. Og når hun så går der, hvor jeg gerne vil, så holder jeg ellers bare en total kontakt uden at gøre noget, så hun ligesom får ro ude foran. Og har hele tiden benene med. Får hende vist vejen. Og lavet en super god slangegang, hvor jeg får hende forberedt til at komme over på den anden side, i modsætning til før, hvor jeg bare fik reddet over på den anden volde, uden hun var klar. Kigger hun lidt igen, og der sørger jeg egentlig bare for at få hende stille en lille smule indad. Jeg bruger indvendige ben til at få hende rundet godt rundt. Og så plejer jeg altid at øve og stoppe for min stemme. Fordi det synes jeg altid er sjovt at kunne det, at stoppe for stemmen og for vejrtrækningen. Her til sidst, der får hun egentlig bare lov til at skridte af for helt løst tøjler, så hun kan få strukket nakken og få skridtet godt igennem. Det var egentlig alt for den her video. Jeg håber, I kunne lide den, og at I fik noget ud af den. Det var en lidt anderledes video, end hvad jeg er vant til. Men ja, jeg håber, I kunne lide den, og ellers så ses I bare i min næste video. Tak fordi I så med.